Okay, den her video kan godt risikere at blive taget ned. Årsagen er, at jeg er faktisk lige lidt usikker på, hvad man må og hvad man ikke må her. For det er jo sådan, at i forbindelse med sagen, der er jo en 32-årig, der blev anholdt. Allerede det vidste vi jo sådan set i går. Men han er beskyttet under det, der hedder navneforbud i sagen. Og det betyder altså, at domstol og politi ikke må opgive navn. Og det forstår jeg jo sådan set godt, at man ikke må. Men det, som jeg så kan undre mig over, det er, at hans egen faster har, eller tante i hvert fald, har oplyst hans navn. Og når jeg er inde på en side, som blandt andet også har delt de her oplysninger, så kan jeg se, at når jeg hopper herned, så står den her med ham, billedet af ham osv. Men hvis jeg hopper ind på den, så kommer der til page not found, så jeg kan ikke finde ud af, om de har fået besked på, at de skal fjerne den, fordi de hører under nogle visse betingelser, som en offentlig side. Det kan jeg simpelthen ikke finde ud af. Men den ligger i hvert fald der, hvor ja, de oplyser hans navn, og jeg har ikke sagt det, men der er et billede af det lige der, så jeg kan ikke se, at jeg gør noget forkert. Plus, det er altså noget, som hans faster har været ude at dele, eller tante. Hun hedder i hvert fald Helene. Og i den forbindelse, så kan jeg godt frygte lidt, at jeg får besked på, at jeg skulle tage det her ned, når det eneste, jeg gør, det er at dele informationer, som altså er derude. Men det, som jeg i hvert fald læste, at hun havde skrevet i opslaget, hende her tanten, det er, at ja, det er rigtigt, det er min nevø, som er sigtet for det her. Og det skal lige siges, der har jo været to, der har været sigtet i løbet af søndagen, men som der ikke var nok beviser på efter den her afhøring, og så ender med at blive taget ind. Her, der har han altså allerede sagt, at han er delvis skyldig, og det er det, der så står i den her, at han erkender delvis at have frihedsberøvet og voldtaget 13-årig pige. Altså, det er jo simpelthen så forfærdeligt. Hun skulle altså være flyttet fra en adresse til en anden inden for det her døgn. Så altså, det er jo ikke delvis skyldig. Du er skyldig, og så kan det godt være, at der er en anden en, der hører med, men du er 100% skyldig. Men det, som hende, tanten her, skriver, det er så, at hun har... Hun er selvfølgelig rigtig ondt af den her stakkels pige, og mener helt klart, at det handler om hende og om ja, familien, der hører til. Men hun siger så også, men vi elsker jo ham her, hvis navn jeg ikke må oplyse, men som stod på siden før. Vi elsker ham, og er uforstående over for det, der er sket, men vi elsker ham. Så vi vil gerne frabede os alle ubehagelige beskeder osv. om, hvor klam han er. Og jeg tror, det minder på mange måder om, hvis I har set den her, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men omkring Jeffrey Dahmer, der viser ret meget med, hvordan hans far havde det. Hans far vidste jo godt, at han havde et monster af en søn, men han elskede ham. Og han kunne sagtens snakke med ham omkring de ubehagelige ting, han har gjort, men han blev ved med at elske ham. Og det tror jeg, det kan man nok ikke undgå at blive ved med at elske et familiemedlem, selvom de er et monster i godsøjen. Altså, det er jo afhængig af øjnene, der ser, men det her, det er jo... Hvis de har været så ubehagelige over for den her stakkels pige, som sigtelserne lyder på, jeg synes simpelthen, at det er modbydeligt. Der står her, at han er desuden sigtet for at have bragt hende til en adresse i Sorø, samt sin egen adresse i Korsør, hvor han skulle have udsat pigen for en seksualforbrydelse. Det skulle blandt andet være sket under trusler om vold, mener politiet. På det her tidspunkt, da vi ser det her, der er klokken altså 1:30, og der står altså her, at for 7 minutter siden, så mener de, at det er naturligt at se på andre uopklarede sager. Det vil sige, er der en mistanke om, at ham her og en eventuel medgerningsmand skulle have været skyld i noget mere? Det synes jeg helt klart skal kigges ind på. Men det, de har gjort i forbindelse med de her sigtelser, det er altså at lægge vægt på den her stakkels pige spontane udtalelser. Spontane udtalelser kan være ting, hun bare får sagt for at komme af med det, som altså nogle gange også er en sådan panikhandling eller... Netop en handling baseret på, hvad det er, hun har været udsat for. Men det har de lagt ret meget vægt på. Og som man kigger her, så står der her, at den 32-årige mands forsvar har ingen protester mod fængsling. Grundlovshøringen den skal finde sted 24 timer efter, at han er blevet anholdt og sigtet. Så skal man finde ud af, skal han blive fængslet for alles sikkerhed, eller kan han godt blive løsladt? Det er det, man gør under sådan en grundlovshøring. Og i den forbindelse, som jo så kom frem til, at han er i hvert fald fængslet indtil og med 11. maj. I den forbindelse, så gør man så også det, at man mentalt undersøger for at finde ud af, er der nogle omstændigheder, der gør, at han måske ikke ryger under almindelig retsplejeloven, altså at man bare ryger ind under almindelig fængsel, eller skal han beskyttes et eller andet sted, fordi han har været mentalt ustabil. Men man kan jo ikke dømme folk på, hvordan de ser ud, men når man ser ham, og nu har jeg også haft undersøgt, hvad for et job han har,
så tænker jeg ikke, at han er mentalt ustabil. Alle kan have en eller anden skrueløs og et voldsomt temperament. Små diagnoser som angst og ADHD osv. Men der er jo ikke noget, der er ikke nogen af de der ting, hvor man kan sige, at han er mentalt ustabil og burde komme på et sindssygt hospital i stedet for et fængsel. Der står så her, at 11.19, så går papfaren, det var ham, der meldte hende forsvundet. Han går uden for retslokalet for at få noget luft. Altså, han er simpelthen gået ud for at få luft med en bekendt. Altså, det må også være forfærdeligt at sidde og kunne kigge på det her. Og de har jo stadigvæk ikke haft tid til ligesom at bearbejde alle de her ting, der er gået igennem. Og i går på en af mine videoer, der så jeg, at der var en, der havde skrevet, at hun har så ondt af alt det, som Filippa er gået igennem. Men hun føler virkelig med forældrene, og jeg er nødt til at sige på samme måde. Det er jo ikke fordi, at man bekymrer sig mindre om hende. Men når man selv har to børn, du kan ikke andet end at blive ved med at gå og tænke på, hvordan forældrene har det. Hvad går de og tænker på hele tiden? Hvad er de gået igennem? Hvad går de igennem lige nu? Alle billeder af, hvad de tror, der har været udsat for deres datter, og hvordan hun har det, hvordan hun vil have det fremover, hvad de håber på, der skal ske med ham, fyren, som vi ikke må opgive navn på. Det er den sindssyge sag. Og der er jo sager lignende alt det her derude. Og det eneste, man gør, det er jo at bede, og så følge med i, hvad der er. Og forhåbentlig også kan finde noget data, man kan hjælpe med. Det, at vi er så mange, der sidder og ser sådan noget her, deler informationer, det gør altså, at man kan hjælpe politiet. Det kan godt være, at jeg sidder herovre i Aarhus og ikke rigtig kan hjælpe nogen som helst. Men tænk, hvis jeg kunne opfordre jer til at være inde på Discord og skrive, hvis I ved noget. Jeg ved, en af dem, der har skrevet en kommentar, går i klasse med hende. Der er nogen, der har informationer. Der er 600 relevante informationer, som politiet har kunne bruge til at opklare den her sag på lidt over et døgn. Hun har været væk i en lille smule mere end et døgn, et par timer mere end et par døgn. Og de nåede at redde det. De nåede at redde hende fra, Gud ved hvad der kunne være sket. Og nu læser jeg så her, at der nedlægges navneforbud, og en del af det her navneforbud, det betyder altså, at sagen er på så indledende et stadie, det er forbundet med straf og videregive identiteten på sigtet i sagen. Og igen, så er jeg nødt til at stille mig meget uforstående over for, at fasteren kan dele navn. Fordi det betyder, at de informationer er kommet ud. Hvem er det så i virkeligheden, der skal straffes? Jeg kan også se her, at sigtet, han synker sammen i stolen. Han er, altså... Jeg har svært... Det her, det er jo ikke en nyhedskanal, så jeg har svært ved at... Sådan og skal rapportere det her og lyde som en journalist, der prøver at skal fortælle om alle de her ting her, men jeg synes, alle fortjener at vide, hvad der er sket, og hvad går man igennem. Særligt fordi, at en af de ting, jeg har læst mig til her, det er altså også, at der er ret mange opkald på børnetelefonen. Og det var altså årsagen til, at jeg lavede min video i går. Det er altså fordi, der var også en, der skrev, der var flere, der skrev en kommentar, om de skulle være bange for alt det her. Om de skal være bange for at blive kidnappet. Det er altså også alle de opkald, som børnetelefonen oplever. Og derudover så har man faktisk også fundet ud af, at forældre, ikke nødvendigvis kun forældrene til den her stakkels pige, men forældre faktisk også kan have brug for krisehjælp, fordi de tænker, præcis som jeg fortalte, at de gjorde lige før, de har også brug for at snakke om tingene. De har også brug for at fortælle, at det her det kunne have været min pige, der kunne have været forsvundet. Og jeg sidder ikke ved børnetelefonen, og jeg vil heller ikke sige, at jeg er kyndig, men jeg vil helt sikkert godt kunne få en frivillig stilling inde ved børnetelefonen, fordi det er mest frivillige, der sidder derinde. Men benytter jeg nu endelig af børnetelefonen, men jeg har også besluttet mig for, at jeg i hvert fald lige den næste dag eller to, der er jeg ret aktiv inde på Discord til dem, der har brug for at snakke om det. Som udgangspunkt, så gør jeg det åben chat, altså ikke hvor enkeltvis kan skrive, fordi så ved jeg, så kommer den til buen. Men skriv til mig. Enten inde i... ind på Discord, eller skriv til mig på Instagram, hvis bare I har brug for at snakke om noget. Jeg nævnte i går, og jeg har det stadigvæk på samme måde, at selvfølgelig skal man ikke rende rundt og være bange, men man skal have en respekt for den situation, der kan opstå. Man skal have respekt for alle de mennesker, der er omkring en. Så sørg nu for at dele informationer om, hvor din telefon opholder sig. Der skete det med hende, at hendes telefon blev fundet et sted, men den tid, der blev brugt på at skulle finde telefonen, versus hvis de vidste, at hun har stået stille på et sted i måske bare 10 minutter. Man kunne have nået meget hurtigere ud
og reagerer, hvis det er sådan, at man deler information. Og så vær ikke bange for at dele information, og fortæl, snak med jeres forældre om sådan noget her. Og hvis du er forældre, sidder og ser det her, snak med dine børn om det. Det er ret vigtigt, at sådan noget som det her, det ikke bare bliver tiet ihjel. Og jeg tror, uanset om du er barn eller forælder, så tror jeg, du vil opleve, at den anden part, du kommer til at snakke med, har lige så stort behov for at snakke om det her og vide, hvordan de her uretfærdigheder har fundet sted, og hvorfor de fandt sted. Men jeg sidder altså lige i dag og holder øje med kommentarer til den her video, og sådan set også de andre, selvom det vælter ind med kommentarer, men jeg holder også øje både på Discord og på Instagram. Jeg slår notifikationer til, så jeg kan reagere alle de her steder her, fordi I skal have nogen at snakke med, uanset om du er forælder eller om du er barn. I skal have nogen, I kan snakke med og bare føle jer sikre. Og jeg kan ikke give jer nogen som helst vished, men jeg ved, at nogle gange så hjælper det bare at kunne få lov til at snakke og kunne få lov til at blive hørt. Men udover det, så har jeg altså også smidt et link til børnetelefonen nede i beskrivelsen. Så hvis du har lyst til at snakke med nogle rigtig dygtige og kyndige mennesker, så kan du altså ringe derind til, men jeg tror, de har relativt travlt. Så kan jeg hjælpe dem bare en lille smule, og kan jeg hjælpe dig som forælder bare en lille smule, og kan jeg hjælpe dig som barn bare en lille smule, så det er det mindste, man kan gøre. Og så lige her på faldrebet, så har jeg faktisk også en kæmpe undskyldning, fordi i den første video, jeg lagde op, det var, fordi jeg så en besked, der dukkede op fra en pige, som frygtede, at alt det her det kunne ske for hende. Og jeg skyndte mig op at lave en video, fordi det, hvis der er noget, jeg ikke kan bære, så er der altså nogen, der render rundt og er bange noget. Så jeg skyndte mig op og ville lave en video med det samme, og der brugte jeg skabelonen til en af de videoer, jeg næsten lige har lavet. Og det betød altså, at midt i den her video omkring den her stakkels pige, og på det tidspunkt var hun jo ikke fundet, der var der altså en reklame for mit merchandise i. Og det betyder ikke, at jeg ikke vil have, at de køber mit merchandise, men det var på ingen måde meningen, at der skulle være en reklame for mit merchandise i en så alvorlig video. Så det beklager jeg utrolig meget for dem, der måtte have irriteret sig over det. Men uanset hvad, hvis nogle af de pårørende til Filippa ser den her, så beklager jeg også, at det virkede som om, at det var en reklame, for det var det altså ikke.